Du har brugt over 100.000 kroner. Skal jeg sælge min bil, eller? Nej, det er bare for at tale ned til dig. Tobias, ja? Du har jo i forvejen en skattegæld på flere 100.000 kroner. Ja, 300, tror jeg. Men du har også i forbindelse med dit tv-program brugt helt ufattelig store summer på absolut ingenting. Ej, ikke ingenting. Ja, du har brugt 50.000 kroner på at få Bubber til at spille Bubber med Bubber-maske på. Det er virkelig dumt. Synes du, det er sjovt, det her? Lidt. Det er Bubber indenunder. Tobias, du har brugt over 100.000 kroner på at ændre titlen på programmet. Hvor slem kan sådan en titel være? Solo dybfærdræs. Ja, okay. Lad os tage et kig på dine målige udgifter så. Ja, vi har først en post, der hedder Jokes. Mm. Og det dækker så løn til de 6-7 komikere, der skriver dit manus hver uge. Ja. 2.200, det er ikke særlig mange. Nej, men det er også en chance for dem. Godt. Børnepenge, 8.800 kroner. Ja. Optager meget i Jylland. Men så kommer vi til masker. Ja. Håndmalede masker. Ja. Det bruger du 60.000 kroner på om måneden. Det lyder sgu meget rigtigt. Tobias, ja? Gør det dig ked af det, at du skylder så mange penge? Ikke? Nej, det er lidt dumt, men jeg sover fint. Skal jeg græde? Ja. Græd. Hvis du nu forestiller dig, at det her løg, det er din formue. Ja. Så prøv at skære lidt i løget. Prøv at skære lidt, og så se, hvordan... Prøv at mærke, hvordan at formuen ligesom bare sådan bliver hakket i små stykker. Lidt tættere på. Tættere på? Ja, lidt. Prøv at mærke, hvordan det bare er løgpenge, der bare smuldrer. Det er helt okay at angre sådan, som du gør lige nu, Tobias. Ja, det er lige værd. Bare lad det ned. Bare græd. Store dreng, bare ud med det. Kan vi bruge det der? Kan vi bruge et host? Nej, vi skal have til at græde. Er der nogen, der er døde i din nærmeste familie i det sidste stykke tid? Nej. Græd nu! Nej, nu må du ikke starte. Så begynder jeg også. Kan vi ikke bare aftale, at du ikke bruger flere penge, end du tjener? Jo. Det kan vi godt. Op. Prøv at høre. Jeg får en afdragsordning. Ja. Eller et eller andet, ikke? Ja. Det skal nok gå. Okay.